Ved du, hvad en kufia virkelig bærer på? Kufien har været en del af palæstinensernes hverdag i århundreder. Først blev den båret af landmændene som en form for beskyttelse mod sol og støv. Også i 1930'erne, hvor kufien spillede en vigtig rolle i den palæstinensiske frihedskamp mod den britiske kolonimagt og blev et nationalt symbol på kampen. Før i tiden kunne man finde mange fabrikker i Palæstina, der producerede kufie. I dag er der én fabrik tilbage, som befinder sig i byen Al-Khalil på Vestbredden. Fabrikken hedder Herbawi og har eksisteret siden 1961 og væver til den dag i dag de her autentiske kufie. En kufie består af 3 hovedmønstre. Fiskenettet udgør størstedelen af en kufie og repræsenterer palæstinensernes forbindelse til havet. Og olivenbladene symboliserer oliventræernes store kulturelle betydning for palæstinenser. De fede linjer langs en kufie repræsenterer de handelsruter, der var på tværs af det historiske Palæstina. I dag er der mange, der vælger at bære en kufie i solidaritet med det palæstinensiske folk og Palæstina. En kufie er ikke bare et stykke stof, det er en fortælling, og når du bærer din kufie, så er du også en del af den fortælling.